jeg kommer fra Stof og Sy i Skanderborg. Endelig har vi fået nogle nye varer, og har vi fået noget, der lugter af forår. Så tø er det udenfor, og det sjapper lidt, og vi glæder os bare sådan til at få nogle lysere tider at gå frem imod. I dag vil jeg præsentere det nye Fibermood. Det er det her symagasin, som vi er blevet rigtig glade for her i Stof og Sy. Fibermood er et syblad med 12 forskellige modeller, og modellerne i bladet er altid vist sygt op i forskellige materialer og i forskellige størrelser, så man kan godt identificere sig med, om det er en model, der passer til en selv. Nu når vi er live, så er det jo hyggeligt at finde ud af, hvor mange der er med på sådan en onsdag formiddag, så I må gerne lige skrive hej fra, hvor I sidder og sige, om I er i den ene eller den anden del af landet. Men jeg vil gennemgå bladet og vise modellerne, og så vil jeg præsentere de her fine stoffer, som er med her i bladet. Vi starter med en fin flæsebluse. Den er syet i en let viskose. Og lige præcis det sygstof, det ligger i den pakke, der ikke kom i går. Der er én pakke, der mangler, og det er et par stykker af de her printede stoffer. Alle metervarerne er lagt op inde på vores hjemmeside under Fibermood, altså metervarer og Fibermood, og der vil I også kunne finde den her i dag. Der vil så kunne blive nogle få dages forsinkelse, fordi vi altså lige venter på den sidste pakke her. Selve modellen er en skjorte med en flæse syet ind op over skulderen, og den runder heromme på ryggen på bagstykket. Da jeg lige så den, der kunne jeg ikke lade være med at tænke på Lady Dianas brudekjole, der også havde flæsen rundt i bærestykket. Fibermoods mønstre er rigtig godt konstrueret. Der er en flot kinakrave på med rigtig meget facon i. Så det er altså mønstre, der er gennemarbejdet, når man syr efter de her Fibermoods. Inde på vores hjemmeside, når I går ind under Fibermood, der ligger magasinet også. Og hvis man har lyst til at bladre i magasinet hjemmefra, så trykker man på det link, der ligger, og så kommer man ind på fibermood.coms egen hjemmeside og kan bladre frem og tilbage i bladet. Er der så en model, man er vild med, så ser man, hvad modellen hedder. Det kan være, den hedder Babette, og det kan man så søge på fibermood.coms hjemmeside. Når man så er inde på Babette, så får man alle oplysninger om, hvor meget stof, der skal bruges, om stoffet er 110 bred eller 140 bred, og hvilket tilbehør. Så alle oplysninger kan I få tilgængeligt. Det er for øvrigt også en god idé at tilmelde sig ind på fibermood.com i deres syfællesskab. Og det er ved at oplyse en e-mail og et password. Det er ikke noget, der koster noget, men det giver rigtig meget. For man får så meget feedback på projekter, der bliver lavet. Og især også, hvis man følger dem på Instagram, Fibermood. Det var bare fordi min mor også. Nej, Lone, som sidder og hjælper med at styre det, fik et helt glad ansigt. Og det er jo fordi mor følger med. Hej, Lones mor. Stort set hele landet. Hele landet er repræsenteret. Det er dejligt, at I kan være med på denne her onsdag formiddag. Nå, videre i teksten. Men i det hele taget flæser, de er stadigvæk rigtig godt repræsenteret. Så I skal bare have gang i jeres rynkefødder. Så er der en dejlig hvide nederdel her. Den er lagt med læg i taljen, og med linning, og med knapper, og sidelommer. Sådan en rigtig hyggelig hvide nederdel. Her er den lavet i to forskellige materialer. Det ene er et printet med sådan lidt kæmpe leopardagtigt print, og den anden er i sådan en bomuldspobling. Sådan en lidt sprød bomuldspobling. Nu skal jeg se, om jeg kan finde den til jer her. Det er den, vi har liggende her. I den her flotte farve. Farven hedder faktisk læder. Så den ligner sådan helt læder. Og det er altså sådan en tæt vævet bomuldspoblinge, som giver sådan et lidt sprødt fald i den fine nederdel. Leopardprinten, det er selvfølgelig den, der er i den sidste pakke, så alle de der print der, det må vi lige vente med, men de er altså lige på trapperne. Her i bladet er der også altid vist sådan lidt af, hvad der sker ude i verden i færdigvarerne, som ligesom understreger, at det, de laver af snit, det er faktisk det, der foregår rundt omkring ved færdigvarerne.
Så har vi nogle bukser. Et par rigtig fede jeans. Med alt, hvad tilhører i jeans, der er lommer. Og så har den sådan lidt brede ben og sygt lidt stumpet. Her er det i en kraftig bomuld. Den, vi har liggende lige her under. Sådan en lidt canvas-lignende type. Ups. Og den er også syet op her i den, der hedder Sunflower, i den flot gylden farve. Det er også den, jeg har her nederst herunder. Og det er altså bomuldstoffer med en lille smule elastan i sådan en jeansmodel. Og altså med de fine detaljer, saddelbag, baglommer, five pocket hedder det jo, når vi har to forlommer og den lille bitte lomme, billetlommen, som jeg kalder den, og to baglommer. Så et par rigtig smarte jeans. Det trænger vi til at skal sy, så vi skal have gang i gyld, lynlås og dobbeltstikninger. Den lyse cowboystof, det er rigtigt. Denne her, kan I se den? Det kan I godt. Ja. Det her er en denim, en helt lys, bleget denim. Helt lyseblå. Som også er syet op i her. Der er for øvrigt også angivet sværhedsgrader på syprojekterne her, angivet med stjerner på de forskellige projekter. Men det er jo aldrig sværere, end I kan spørge Lene. Sådan er det jo. Så er der en spændende heldragt. Simpelthen denne her, som næsten ligner sådan et habitsæt, men syet som en one piece eller en heldragt. Og den er også lavet i sådan en kraftig bomuld. Det er også den, der ligger her nedenunder. Upti, vi folder lige op igen. Så spændende snit her med nogle sjove detaljer i en heldragt. Mønstrene går typisk fra ekstra small helt op til 3 eller 5 XL. Det er lidt afhængigt af, hvad model man syr op, hvor mange størrelser den er i, så den ligesom er tilpasset den façon, snittet passer bedst til. Så kommer vi til en rigtig fin bluse her. Igen rynkeeffekt og med nogle flotte knapper. Den kommer også her, syet i to forskellige stykker stof. Den ene er en meget tynd og fin denim. Det er faktisk den, jeg har liggende her. Her er vi over i de der helt tynde, bløde chambré, kalder man dem også, når det er så let og tynd en denim. Det, der hedder også på en... På en denim, der er den helt nede på 4,5, og det betyder altså, at det er en meget let denim. Og kan altså fint tåle at blive rynket, som den har i blusen her. Så også en spændende blusemodel med nogle gode detaljer. Vi bliver spurgt lige nu, og det er godt, I stiller spørgsmålene undervejs. Det vil vi meget gerne. Om bladet bliver solgt her, og ja, det gør det her i Stof & Sy. På vores webshop stofforsy.dk eller her i butikken Stof & Sy i Skanderborg, der kan man købe Fibermood-bladet. Det koster 100 kroner, siger jeg lige omsat, fordi den officielle pris hedder 99,95. Og der er altså 12 modeller i. De tidligere blade, vi har haft rigtig meget glæde af, og som er lige så gode og spændende, det er den her, som hedder nummer 12. Der er blandt andet den bluse, jeg har på. Og denne her, der hedder nummer 11. Og de kommer cirka med 2 måneders intervalbladene. Så ser vi lige. Og den bluse, jeg lige viste jer, den hed Roseanne. Og de har altså alle sammen hver deres eget navn. Og det vil sige, at når man er inde på Instagram Fibermood, så kan man søge på navnet. Og så kan man se, at folk lægger billeder op af, hvordan de har syet modellen op. Eventuelt med små variationer, eller hvordan den tager sig ud i alt muligt andet stof. Og det er altså meget inspirerende at følge. Så er der altid et par børnemodeller i bladet. Og denne her gang er det en fin sweatshirt med lidt skinkeærme. Rynkerne er med overalt, også til børn.
Og det vil altså sige, at der er sådan en fin puffærme, rigtig sød til piger. Og den kvalitet, den er lavet i her, det er sådan en let strik, hvor der er jacquardvævet mønster i. Og det er simpelthen tiger, der er strikket ind i mønstret. Så en sådan en mellemtykkelse strik, og det er jo sådan en, der er ens på bagsiden her. Der er ikke noget opkradset eller noget, så den falder fint i rynkerne. Kvaliteten, det læser vi lige, hvad det er. Kom souffløren lige. Det er 80 bomuld og 20 polyester. Men rigtig sød til pigebluserne, men bestemt også til voksne til bluser, kimonoer og cardigan vil være rigtig fin i den kvalitet. Og hvis I hører noget, der bimler og bamler, så er det jo fordi i disse tider har vi click og collect. Og sådan lyder det, når der bliver ringet på, og folk skal hente varer. Så skal vi se her. Så kom vi til en bluse mere. Denne her, der skal Lone lige guide mig, om I kan se effekten med flæsen. Det kan man næsten. Jeg kommer lige lidt tættere på. Det er en sweatshirt, og her er pyntet med en sjov flæse ned midt på forstykket. Og den er faktisk syet i en helt kraftig isoli jogging opkradset. Sådan en lidt rigtig kraftig jogging. Den har også nogle flotte ærmer, sådan lidt igen med rynker og lidt ballonærme, ribben er holdt til nede i bunden. Så en rigtig fin bluse. Man kan altså tåle både det kraftige isoli, men også sådan en, som graver lige denne her frem. Også i en super fin farve. Denne her var den anden, den var lavet i. Det er sådan en lidt tyndere striktype. Ser sådan her ud på bagsiden. Også velegnet til lettere bukser og blusen. Og den har sådan lige den der lidt lavendelblå farve. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Lige en snært af lilla undertone. En rigtig fin farve. Den består af 75 bomuld, 20 kunststof og 5% elastik. Jeg har lige et spørgsmål til børnemodellerne. Ja, jeg tænkte det nok. Vi finder lige ud af, hvad børnemodellernes størrelser de går i. Side 76. Og det er jo også her, hvor syvejledningerne er sjovt tegnet op. Se, børneblusen den går fra størrelse 2 år og helt op til 14 år. Så det vil altså sige sig, at er man en 8, 9, 10 år og har lyst til at begynde at sy selv, så var her også et rigtig godt bud på at få de unge piger i gang med at sy. Så fra 2 år til 14, hva? Eller drenge, absolut. Her kan I lige se et udsnit af en syvejledning, fordi Fibermood gør mest i at tegne syvejledningerne. Så man skal ikke spekulere så meget på, om det står på det ene eller det andet sprog. Hver fremgangsting, eller hver fremgangsmåde, er simpelthen tegnet. Så en rigtig god måde at følge en syvejledning. Så kommer vi til... Så har vi en Anja Virum, der spørger, om det er et kun et inspirationshæfte, og det er det jo på nettet. Men når de køber det, så er der mønstre med. Ja, der er et spørgsmål om det kun er inspirationshæfte. Men herinde i ligger mønstrene. Nu har jeg faktisk lige pillet det ud af det her, for ikke at stå og tabe det. Her ligger mønsterarkene på klassisk udgave her. Der er mange mønsterark med, så modellerne er godt fordelt og okay tydelige at tegne op. Og det ligger herinde i bladet. Når man køber bladet, er det altså inklusiv mønsterark. Så kommer vi til en anden børnemodel, og det er sådan en lidt anorak-agtig type, men lavet i joggingstof. Så en god bluse, også især til drenge, med knapper heroppe i halsen og et par fine lommer. En smart isoli jogging bluse.
Og den er blandt andet syet op i Pantone farve nummer 1 for 2021. Denne her lemon gule her. Jeg tror, I kan fornemme, den ligger hernede og råber rigtig højt. Det er en mega flot gul farve. Og vi har rib, der matcher den. Så kommer vi til en kjole, som er syet op i flere forskellige materialer. Den hedder Marion. Her er den lavet i en lidt selskabelig udgave. Det er faktisk en brodian glas. Modellen er med raglanærm og med lidt rynkede flæser. Og denne her brodian glas er den ene udgave. Og den er luftig, så det vil altså lige kræve en lille underkjole under, men det giver et rigtig fint fald, når rynkerne kommer ind over de her huller, der er i brodianglæsen. Men også rart at se, hvordan kjolen tager sig ud i helt vidt forskellige materialer. For når vi så kommer videre her, så er den her i den grønne udgave syet i det, der hedder double gauche. Nogen kalder det for blæstof. Det er jo denne her bomuldstype, to lag gaze, der er holdt sammen. Og så bliver det vasket, så det bliver lidt krabbet. Og har altså lidt den der blæstof udseende. Og det er ikke sådan helt glat i overfladen og ser lidt vasket ud. Men det er looket på double gauche. Det bliver brugt meget i beklædning, især til børn. Det bliver også brugt meget i boligindretning, sengetæpper osv. Hey er vild med at bruge det for eksempel. Så den er også velegnet til kjolen i den fine grønne farve. Og så kommer den her i en printet udgave. Et flot mønster her i en lidt krabbet, super smukke farver. Også i en meget let udgave. Den er sådan lige på nippet til at være transparent. Jeg vil helt sikkert også bruge en underkjole under sådan en kjole. Men super flotte farver og falder også perfekt i det ryng der. Den er virkelig flot i udtrykket. Den har sådan en lille tern i bunden, som om det er sådan en spilerdu, den er printet på. Giver et rigtig, rigtig flot spil. Og den er også i en koldere farve. Denne her. Jeg vil sige, at de to farvegrupper, de repræsenterer rigtig godt sommerens farver. Så en helt let og luftig kjole med flæserne. Og det var Marion. Så kommer der en ny kjole her. Og igen også vist i to vidt forskellige materialer. Det er et sjovt snit, den har. Den er helt glat på forstykket, men på ryggen har den, kan I fornemme det? Jeg håber, jeg viser det godt nok her. Den har rynker hen over bagdelen, og den har sådan et lille V i ryggen. Men på forstykket er den helt glat og med lommer. Et rigtig smart snit. Og den er syet op i de der chambray cowboystoffer, vi snakkede om tidligere. Altså det helt bløde, lækre cowboystof er jo rigtig velegnet til kjoler. Og sådan en cowboykjole er jo bare sådan en, man kan have i årevis. Og kan styles med alle mulige forskellige. For eksempel det farverige tørklæde, jeg har på her. Udover sådan en cowboykjole, jamen så har man et helt andet look. Eller en af alle de strikkede slip over vil også være sød at tage hen over sådan en cowboykjole. I den helt anden boldgade er den så altså også syet op i en kvilt. Så alt det her corona og hjemmearbejde har jo givet sådan en mode i hjemmetøjet, at vores joggingtøj skal se smartere ud, fordi vi er meget hjemme, og vi kommer ikke ud i selskabskjolerne. Jamen, så syr man for eksempel en kjole i kvilt, og det er altså den her strikkede kvilt, og giver altså en lidt volumøs kjole, men flot i den model, fordi den er glat på forstykket, og har så de lette rynker hen over bagstykket. Jeg kommer lige og viser jer billedet af den igen, så I kan fornemme. Jeg skal lige se, om der er mere end et. Den er her, og det er altså denne her, der er lavet i kvilten. Så igen en sjov
variation af den samme model i to vidt forskellige stykker stof. Så har vi en enkelt lille bluse. Her er vi på begynderniveau symæssigt. Det er en flagermusbluse, lavet i fast stof. Den ene er en lille popling med en lille stjerne, og den anden er sådan igen det der sprøde bomuld. Og hvis I lægger mærke til, så har pigen her på billedet altså også kviltede bukser på. Så kvilten sniger sig ind mange steder. Den her hedder Suri, og er altså et godt begynderprojekt. Og den er lavet i denne her sandfarvede bomuld. Så igen de der sprøde bomuldstyper. Og det er sådan lidt, jeg har sådan lidt japansk tanke, når jeg ser det her, fordi det sådan er lidt konkubineagtigt, den måde ærmerne, flagermusærmerne folder på. Hvis du lige har brug for en kort pause, så er der en, der gerne vil have forklaret, hvad det er for en flot taske, der hænger okay. På ja. Bagvæggen. Ja, der bliver lige spurgt til tasken i bagvæggen, der hænger her. Og jeg har faktisk krydset fingre for, at den ikke faldt ned, fordi jeg hængte den op i en fjeder. Nu tager jeg den ned, så får jeg den nok ikke op og hænge igen. Hvad er det nu, de hedder? Sweet Peas. Ja. Denne her taske er syet på en broderimaskine. Et rigtig sjovt projekt, hvor man syer blokkene en og en i sin broderimaskine med broderiramme. Og så syer man blokkene sammen til sidst og ender ud med at kan lave sådan en fin taske. Så et rigtig spændende projekt, hvis du har en broderimaskine, så er det virkelig sjovt at lave på den måde her. Det er broderier, der stammer fra den side, der hedder Sweet Peas, altså søde ærter hedder det. Og de har en masse broderiprojekter, som er bygget op med sekvenser, og som ender ud i et spændende projekt, og kan laves i forskellige størrelser. Så rigtig sjovt at lave med flotte applikationer. Og så er det for et kork. Hanke, der er på her. Nogle lækre hanke. Hvis I ellers også er blevet inspireret af det, jeg har på, så har jeg lige hoppet i et af de nye lækre halsterklæder. Strikkede halsterklæder. Det er fra Lana Grossas lookbook nummer 10. Det sidste nye lookbook. Masser af forårsinspiration. Og garnet, det er strikket i, er det, der hedder Amoroso. Det er de her store nøgler, fordi der er et kæmpe langt farveforløb. Og i tørklædet, der er der simpelthen strikket først et nøgle op, og fortsat over i et andet nøgle. Og det giver det her herlige farvespil. Amoroso består af 33% uld, 32% akryl, 14% silke, 14% bomuld og 7% polyamid. De har simpelthen været inde på hver hylde og lavet et fint mix. Det er et af de her chain garner, som er elastiske, så det er meget lækkert at arbejde med og strikke i. Det var lige sidebemærkningen, men det findes inde under vores strikkekit, der kan man bestille tørklædet for eksempel som et kit, hvor mønster følger med og to nøgler garn. Og der er mange andre kits med bluser i garnet også. Men jeg tror faktisk også, at jeg kom til ende her med at gå igennem alle modellerne her i vores nye Fibermousse nummer 13. Husk, I kan købe det på stofforsy.dk, både bladet og alle materialerne dertil. Gå ind under vores metervare, Fibermousse, og så ligger det hele samlet derinde. Så hvis ikke der er flere spørgsmål fra jer alle sammen derude, så vil jeg bare sige rigtig god fornøjelse med at få gang i symaskinerne igen, og vi vender snart tilbage med endnu mere inspiration. Nu skal vi til at i gang med at sy. Tak for i dag.